I den her video skal vi kigge nærmere på den her Carthago Malibu 540 kompakt. Og grunden til, at den hedder kompakt, det er jo fordi, det er en meget kort vane. Den er nede på 540, og det betyder, at det er den korteste af slagsen, i hvert fald af dem, man normalvis sælger, når vi snakker Fiat Ducato. Og det betyder, at den kan holde i de små parkeringsbåse, og det betyder også, hvis man for eksempel tænker, at jeg vil skifte den ud med min personbil, som jeg nogle gange går og drømmer om, jamen så den her, den har den helt rigtige størrelse, og det er også der, hvor man let kan vende rundt. Den her, den er udstyret, så den har allerede en masse udstyr, vi skal have kigget lidt på. Masse spændende udstyr blandt andet. Og vi kommer også ind og ser indretningen. Lad os prøve at komme i gang. Når vi snakker Carthago eller Malibu, som man også kalder dem, jamen så er vi oppe i det, vi kalder premiumklassen, når vi snakker vans. Og det er altså måden den er bygget på. Den er rigtig, rigtig flot, når I kommer ind og ser. Altså kvaliteten indvendigt er meget høj. Og noget af det, jeg rigtig godt kan lide, det er jo, at den kommer med, kalder jeg den nye Fiat Ducato, men det er den nyeste generation af Fiat Ducato. Den her motor, hvor den ikke siger noget, og den kommer også med den her rigtig gode nitrins automatgearkasse. Det passer virkelig godt til den. Den her vane, den har været ude at køre. Den er fra registreret første gang 24, jeg tror det er en 23 model, og den er også undervognsbehandlet. Og det er altså noget af det, der er vigtigt, uanset hvad det er for en vane, camper man får købt sig. I hvert fald, hvis man nu ligger og kører om vinteren, så er det altså meget, meget vigtigt at få dem undervognsbehandlet, og det er også sket på den her. Noget, jeg synes, jeg savner på den her, det er, at det er fedt, der er en markise på den, fordi når man skal ud og køre, og det er de fleste, som bruger de her vans, de er meget glade for at have markise. Jeg behøver det egentlig ikke, men det, jeg savner, uanset om markisen er der eller ej, det er den her regnskin, altså den her, der sidder heroppe. Dometic, de laver sådan en regnskin, hvor der er lys indbygget i. Var det min vane, så gik det ikke lang tid, inden at den kom på. Men den har til gengæld fået et kryds, jeg synes, der er rigtig lækkert. Det er om bagpå. Der har de simpelthen været i gang med at montere en gastank. Og hvad skal man nu bruge en gastank til? Jamen det, man skal bruge den til, det er... Kunne I forestille, at man købte den her, og så tænkte man, at jeg skal bruge den til for eksempel bare at bo i, eller bruge den som kontor, og jeg vil egentlig godt være afsted 3-4 måneder i Spanien, Italien, og jeg vil gerne have, at uanset om det er vinter eller sommer, at jeg ikke løber tør for gas. Så det, der er gjort her, det er, at inde i vanen, og det kan man lige til at se bagefter, der er der en af de her blå internationale flasker, altså de her små nogen, der kan byttes alle steder, og det er jo fedt. Men så oveni, så heroppe under har de monteret en stor gastank, altså helt op under vanen. Og det, der er gjort så oveni, det er, når man skal fylde den her gastank op, så prøv lige at se her. Nu er det lidt svært at tage af, så når man skal lige tage godt fat. Sådan her. Der. Når jeg tager den her refleks af, herinde kan man fylde gastanken op. Jeg synes, det er virkelig, virkelig lækkert. Og det, der så er rigtig fedt her, det er, når vi har fyldt gastanken op, det er jo, kører man ind på en tankstation ned igennem Tyskland, Italien, Frankrig, og fylder de her tanke op. Jamen, så har vi altså virkelig meget gas, og skal du varme sådan en vane op i den her størrelse, der skal ikke ret meget til. Så jeg vil skyde på, ja i hvert fald i sommerperioden og efterårsperioden, der kan du altså være væk i sindssygt lang tid, uden at skal bruge noget gas. Og der er sådan en måler derinde, hvor du kan se, hvor meget der er gas der er i, så det er virkelig, virkelig fedt. Og I kan prøve lige at se her, når vi kommer herind. Det synes jeg ikke er helt dårligt. Fordi prøv at se herinde, hvor man normalvis bare satte den normale gasflaske. Der er man så gået over, og så bare har en lille blå CGI. Og det, der er så smart, det er, når man så siger, jeg løber tør. Jeg kan godt se, at de har sagt, at den almindelige regulator på. Var det min, så havde jeg kun en CGI-regulator på. Man kan også bruge den almindelig. Men når man løber tør i udlandet, jamen så kan man jo bare gå ind og bytte den her. Jeg synes egentlig, løsningen her, det er en forholdsvis lav sænk. Det giver nogle fordele i forhold til skabene. Det giver jo så en lille ulempe i forhold til, hvor meget plads man har herinde. Men der er det altså ret fint det her med, at de har lavet en hylde, så hvis man har sine stole og bord til at ligge her, så kan man have nogle kasser her nedenunder. Jeg synes egentlig, løsningen den er rigtig, rigtig fin. Og så kan I jo se heroppe ovenover, der har de så fyldt helt op med skab, så der er forholdsvis mange skabe inde i den, på trods af, at det er sådan en kort vane. Den helt klare fordel ved at købe en vane i den her størrelse, det er jo længden. Altså det, at den er så kort, det betyder, at bor man i København, Aarhus, nogle af de her store byer, hvor man godt vil parkere, og man må parkere i en parkeringsbås, hvis den ikke stikker udenfor, jamen sådan en 540 vane, den holder sig inde i stort set alle parkeringsbås. Og på den måde, så må man jo holde på en offentlig parkeringsplads uden problemer. Og der giver det altså lidt problemer, hvis man har en af de lange, i hvert fald hvis man skal holde der længere tid ad gangen. Myggenetdør, den har de til at sidde her, og det er bare lækkert at have. Det synes jeg er fedt. Og der er også et rigtig, rigtig stort trin, og det er egentlig også fedt, at trinet er så bredt. Især fordi åbningen den er så bred. Der er nogle gange, der laver sådan et bredt trin, og så har vi sådan en lille åbning. Altså den her måde, der er det virkelig let at komme ind og
ind og ud af camperen. Men indvendigt, der synes jeg, at den er rigtig, rigtig fed. Lad os prøve at gå ind og kigge. Herinde i førerkabinen, jamen sæderne, og det er jo en af de ting, jeg synes, der er fedt, det er måden, de har betrukket tingene på. Altså, det er virkelig lækkert, og det er jo der, hvor man kan se, at kvaliteten den er oppe i den høje ende. Læderret, igen den her nitrins automat gearkasse, og så har den automatisk klima. Og når vi snakker en vane på 540, så kan det godt fungere, fordi ellers så er jeg ikke sådan helt pjattet med automatisk klima, men fordi det er så kort, så kan den godt køle camperen helt ned. Og så kommer den med den her store skærm, hvor der er både Apple CarPlay og Android Auto. Så ja, jeg synes, det er rigtig fedt. Og et af de kryds, jeg gerne vil sætte, når jeg køber vans, jamen det er, at den kommer med det her Traction Plus. Altså hvor, at når man er ved at sidde fast, nu holder jeg et rigtig, rigtig fedt sted, noget af det, man kan med sådan en van her, jamen er der vådt her sådan et sted, og man skal fra en græsplæne, så er det altså rigtig fedt med den her Traction Plus. Og så udover det her, så er det bare i den her udgave, så er den også med, hvad det hedder, vejbaneassistent og sådan nogle ting. Noget, jeg savner til gengæld, det er, at når jeg vender sædet rundt, og det kan jeg lige prøve at gøre her, hvis det kan lade sig gøre, sådan her, jamen så når man sidder her, hvor jeg sidder nu, jamen så sidder jeg egentlig rigtig fint her ved bordet, men der mangler den her lysskinne nedover. Altså, og det er altså noget, vi har, og man godt kan købe. Man kan bare sætte et par spot, men man kan også få en, der simpelthen passer integreret op i. Og igen, var det min vane, jamen så den der lysskinne derude, den vil jeg have på, og så vil jeg også have den her lysskinne på. Det er ikke fordi, der er så mange flere ting, men det savner jeg helt sikkert. Når man snakker 540 i van, så noget af det, man altid får, det er, at sidegruppen og sæderne her, de er forholdsvis tæt på hinanden. Som I så her, det var egentlig okay for mig at dreje sædet rundt, og det er nogle gange det, der kan være udfordringen. Noget af det, jeg egentlig rigtig godt kan lide, det er, at hvis man, når man sidder i det her sæde, jamen så kan man lægge benene op på sæderne herover, og så sidder man rigtig godt. Og er man to, der skal sidde og spise, og man ikke vil sidde over for hinanden, jamen så er der sådan en lille bordplade her, man lige kan køre ud, og så sidde her. Jeg synes, det fungerer bedst, når man er to, at man sidder over for hinanden, og måske sidder en lille smule forskudt, som benene ikke rammer hinanden. Men det er jo en af udfordringerne, når vi render ned i de helt korte vanes. Der er ikke meget plads her, men jeg synes, i den her vane, der er de sluppet ret godt i forhold til det her pladsfornemmelse. Jeg synes, pladsen den føles rigtig god. Her ovenover, der er der meget diskussion, om man skal have skabsplads heroppe, eller man skal have det her rum heroppe, eller man skal have den væk. I den her, der er de valgt at lave et lille skab, og det er meget fedt, at der er kommet en låge på, så man kan lukke af. Og heroppe, der kan man godt have nogle ting heroppe. Og igen, de har gjort meget, meget ud af at lave det rigtig lækkert igen med trædelen. Og herover er der også sat højttalere, så vil man ikke høre musik hen fra bilen af, jamen så sidder anlægget også her. Var det mig? Så det ved jeg ikke. Jeg tænker, at jeg ville måske nærmere eller hellere have haft det hen i soveværelset, fordi der er længere imellem. Så det er lidt en sjov løsning, det er sat højtaler op her. Jeg tænker egentlig, musikken hen fra bilen af, det ville have været nok. Et par lækre løsninger, der er lavet, det er blandt andet den her klap. Det har det virkelig brugt nogle kræfter på det. Prøv lige at se her, når man åbner op her. Altså med nogle ordentlige hængsler, og let at komme ned, hvor man har faktisk en del plads hernede. Og her igen, ind under sidegruppen, altså hvor man lige trækker ud, hvor man også har lidt ekstra plads. Det er ikke kæmpe stort, men faktisk er der egentlig okay at komme til. Og prøv at se igen betrækket, altså det er virkelig, virkelig, virkelig flot. Der er mange, der kommer ud og kigger vans, og så har de én ting, de tænker, det er vigtigt for os, det er, at køleskabet er løftet op i højden. Altså det er det, vi kalder en dealbreaker, hvis det ikke er det. Og er det en dealbreaker, at køleskabet skal op i højden, jamen så taber den her, fordi den køleskabet er hernede i bunden. Det er et kompressorkøleskab, det synes jeg er fedt, fordi det køler meget bedre end alle de andre. Og jeg skulle ikke have en vane, uden at det var kompressorkøleskab, fordi ja, man kører tit de her steder hen, hvor det er ekstremt varmt, og igen, når den holder lang tid, forskellige steder, så i stedet for, at man skal have gas til at brænde, så er det altså genialt, at den kører på 12 volt. Men i en 540 synes jeg ikke, at det fungerer med et køleskab, der er løftet op i højden. På nær en vane, og det er faktisk nogen, vi selv handler med, altså i den, der hedder Furgo, der har de lykkes at fjerne toiletrummet, og det gør bare, at der bliver meget mere plads. De har også en 540, og lige her midt i vanen, der er den altså bare bedre. Men hvis man tænker, jeg kan godt leve med, at køleskabet er nede i højden, jamen prøv at se her, det skaber jo luften her. Havde der været et køleskab oppe i højden her, så havde vanen bare været helt lukket, og det er den ikke, og skulle det mig, der skulle have den her, så skal køleskabet helt klart være her. Noget, de så har lavet rigtig godt, det er jo den her køkkenbordsplads. Der er jo ikke så meget plads, men i stedet for at have en glasplade her, som rigtig mange gør, så har de sænket vasken ned i, og det er altså ret vildt med.
på den her måde, så kan I se her, når jeg vender rundt, så får man en lille skærebræt, og til dagligt, hvor man ikke bruger vasken, jamen så har man lige pludselig en masse afsætningsplads. Den her kunne så til gengæld godt have været lidt større. Det er fint nok, at den kommer op i højden. Var det min, så ville jeg gerne have haft den været en halv gang længere, men det er fedt det her med, at den kommer op i plan, så man virkelig kan bruge bordpladsen på den her måde. Skuffer hele vejen ned, altså det vil sige, altså både den øverste her, udtræksskuffe, og også den nederste her, udtræksskuffe. Så det er egentlig også måden på det. Overskab igen, rigtig fornuftigt med 2 meget store overskab, let at komme ind i. Og der er noget, de har gjort ret godt, altså der er indirekte belysning. Altså der er simpelthen et hul heroppe, når det lys, der kommer heropfra, det kommer også ind i skabene, så man kan se det. Sådan en lille god ting, og det er også noget af det, der hjælper på varmen, når man har hende, at varmen kan komme ud af skabene, så man ikke får kondens derinde. Jeg går meget op i, når man er i en vane, at man har mørklægning nedefra og myggenettet ovenfra. Det har de egentlig ikke helt gjort her, men de har lavet en anden løsning, som jeg synes, der er okay. Begge dele, det kommer ovenfra, men de gør det på den her måde, at man kører egentlig mørklægningen ned på den her måde. Det er egentlig okay. Og så tager man myggenettet fra den her side, og så får man den samme løsning. Typisk de mærker, jeg handler med, jamen der har du jo mørklægning nedefra og myggenettet ovenfra, men det giver jo mere eller mindre det samme, og så kører man op på den her måde. Det tager måske en lille smule mere udsyn heroppe. Der er jo måske smartere at have mørklægning hernede, men det er i småtingsafdelingen. Hvis man godt kan lide det her lidt varme look, altså sådan en rigtig hyggelig vane at være i, jamen så synes jeg, at den her den er rigtig, rigtig god, fordi den har nogle lidt cremede farver, og så sammen med træet og kromet, altså det får den til at se meget eksklusiv ud. Og så har de virkelig givet den gas i forhold til belysning. Altså der er indirekte belysning, rigtig mange steder. Prøv at se her, og så noget belysning nedenunder. Altså der er rigtig meget lys herinde, så en mørk aften, så er det virkelig hyggeligt at være herinde. De har lavet noget loftbeklædning her, hvor det er blødt, og det vil helt klart støjdæmpe den, når man ligger og kører. Og så taglugen, der sidder her, det er en lidt anden model, end dem, jeg normalvis går efter. Den er både en fordel og en ulempe. Hvis jeg skulle sige, fordelen det er, hvis man ikke er så høj, så når man skal åbne den, så er der den her, hvor man ruller rundt, og så åbner taglugen op på den her måde med et håndtag. Der er dem der, dem fra Dometic, altså dem, der hedder Midi-Heki, de har den her, hvor at med et håndtag, man lige skal skubbe op, og der skal man lige lidt højere op. Men det er altså kun, hvis man er meget lav. De kan begge to. Der er både mørklægning og myggenet i begge to, og de har stort set samme størrelse, så man får masser af lys herned. Jeg snakker om det her med, at den havde den her gastank, og det er jo fordi, at fyret det kører på gas. Men den har også elpatron i den her. Det vil sige, at kommer man et eller andet sted hen, for eksempel ud og besøge en familie eller noget, i stedet for at bruge gas, så sætter man strøm til på bilen, og så kan du varme bilen op på strøm, og det kan du også med varmt vand. Jeg synes kombinationen med elpatron, det kan jeg virkelig, virkelig godt lide. Herude på toilettet, eller badeværelse kan man kalde det, der har de lavet en lidt anderledes løsning i forhold til, hvad man ser i de fleste vans. I kan prøve at se, det her, det er simpelthen noget gulv, der går ud på badeværelset, og den måde, der bruger man til, at man får lidt ekstra plads, når man kan stå her, og der på den måde kan man også komme omkring hinanden. Og skal man lave det om til en brugskabine, jamen så kan man lige tage den her plade af på den her måde, skubbe ind, sæt væk, og nu har vi brugskabinen herude. Og der kan man lukke af med de her døre hele vejen rundt, så man får en separat brugskabine. Håndvasken, den er lige heroppe, hvor man lige vipper ned. Ikke nogen særlig stor en, men igen, det er en fin måde at få det skubbet væk på. Og så har de lidt det her med løsningen med, at toilettet det er blevet skubbet ind under sædekassen. Så det jeg kan gøre her nu, det er, at jeg kan træde på den her. Så skal jeg se, om jeg kan finde ud af det, når I ser det her. Og så kan jeg trække toilettet. Når jeg lige træder på den her nu sådan der, så kan jeg simpelthen trække toilettet ud på den her måde. Og så har vi toilettet ude i rummet. Så det er en god måde at spare en masse plads, når vi snakker en vane i den her størrelse, hvor man både får en brugskabine, og man... Der er nogle kunder, jeg snakker med, de synes nogle gange, det kan være en udfordring, det her med at komme ind og ud af sengen. Det er det ikke i den her. Jeg kan simpelthen bare sætte mig ned i sengen på den her måde, og så kan jeg bare let ligge mig op i sengen. Noget af det, jeg synes, der er rigtig fedt, det de har gjort i den her. For det første, så op i topafdelingen, altså den øverste afdeling, der er den meget, meget bred her. Det vil sige, er man lidt oppe i størrelsen og gerne vil have en vane i 5,40, jamen jeg ved ikke, hvor målen er på den, men jeg tror, vi nærmer os 1,40 oppe i den her højde. Det er altså ret godt, når vi snakker vanes i den her størrelse. Så 2 voksne mennesker kan godt ligge ved siden af hinanden og sove. Og det er lige den her afdeling, hvor jeg synes, den gør det allerbedst, den her vane.
den her løsning med at sige, jamen nu har vi sænket sengen, jamen så skal vi have pladsen et andet sted. Og det har de lavet lige her i fodenden. Altså prøv lige at se vores skab her. Det er virkelig et fedt skab. Altså masser af hylder, hvor man kan have sine ting her. Og så har de lavet et bøjlet skab nummeret længere over her, hvor at man åbner op, og hvor man kan have bøjletøj til at hænge. Og så nede i bunden, nedenunder skabet hernede, der har de simpelthen lavet sådan, at der er åbent. Så har man for eksempel en skjort eller en lidt sommerkjole eller noget, der skal hænge, eller en jakke, jamen så hænger den bare ud under. På den måde, så har man simpelthen decideret et bøjleskab i en vane i den her størrelse. Og mange vans, de har jo ikke et skab her. Det har de også lavet. Hvor man også har noget plads, og igen aflægningsplads. Det bliver bare ved. Masser af aflægningsplads rundt her, og skabsplads her. Altså, der er virkelig, virkelig mange ting. Ovenover sengen er der så monteret en Max-fan, altså den her super-fan, der ligger heroppe. Og det er jo den her, når vi åbner vinduet hen i enden, så kan vi få en masse luft rundt, eller for eksempel sidder hen i sædegruppen og åbner op. Altså den kan sende luften hele vejen rundt, og det er jo den her, man kan køre med åben, uden at der kommer vand ind. Altså den er altid helt lukket. Solceller, det er der også på taget. Det synes jeg også, det hører sig til på en vane. Så sådan egentlig, der er jo kun lige de her par lysskinner, jeg synes, der skulle laves om på. Så er det en meget, meget komplet vane. Og ja, igen, farverne og kvaliteten, den er virkelig i top. Jeg håber, I synes, det har været en god video. Så må I gerne give det et like. Og kunne I tænke jer at se flere videoer af den her slags, så husk lige at gå ned og abonnere på vores kanal. Og husk det her, det var en brugt camper. Det er ikke nogen, vi handler med af ny. Og den her, hvis I er interesseret i det, så mener jeg, at den kørt lige omkring 6.000 km. Så den er meget, meget frisk og ikke ret meget brugt og meget velholdt. Jeg synes, når man kommer ind i den her vane, jamen så føles den for det første meget eksklusiv. Og de har været rigtig dygtige til at placere møblerne, uden at den kommer til at virke alt for kompakt. Og jeg plejer altid at sige til kunder, når de kommer ud, jamen når man kommer ind i en vane, jamen hvis man kan føle sig hjemme, når man er inde, og man er 2 personer, og man kan komme omkring hinanden, jamen så køb den så kort som muligt, fordi så er der kun fordele. Men det er klart, kommer man ind i en 540 vane som den her, og så jeg synes det her er for sammenpresset det her, jamen så skal man jo gå et nummer større op i en 6 meter, og hvis man så stadigvæk synes, at den er for sammenpresset, så skal man op i en 640, og hvis man stadigvæk synes, jeg skal have noget, der er endnu større, jamen så skal man over og kigge på delintegreret. Men jeg er vild med vanekonceptet. Det her med, at man kan køre alle steder, holde sig nogle steder som det her, og vende rundt, fordi lige nu der holder jeg over på en resteplads i Hvidebæk, hvor der er næsten ingen plads at dreje rundt, og det kan man med den her, og det er jo bare der, hvor man får alle mulighederne.